Velkommen til den her vlog. Jeg er stået op, som I kan se. Jeg plejer lidt at starte i sengen, men jeg har glemt i dag, at jeg skulle vlogge. Jeg venter lige på, at folk svarer mig. I dag er det onsdag, og i dag der skal jeg sammen med Fanny og Barra her nu. Så skal jeg til noget filmpremiere senere på centervagten, som Halo har inviteret mig til. Vi skal på Babylon først, som er søpavillonen. Det bliver jo så stor gang. Ej, hvor er dum. Jeg lige børste tænder, for jeg har flere jordbær tilbage. Nu ringer jeg altså til Barra. Jeg vlogger også. Ej, gør du? Pæn grøn t-shirt. Tak. Jeg har det flotteste outfit på i dag. Er du klar? I'm my girl. You looking fire. Oh, yeah. Nå, men hvad hedder det? Fanny er jo sammen med Frede lige nu, så hun kan først 13.30. Jeg tager solcreme på. Bye. Bye. Jeg skal så kæmpe, hej. Så vi finder et sted at sidde og hygge, dykke, dykke. Og så kommer en af Barras venner, der hedder Mariam, skal også med. Ej, jeg tror ikke, jeg spiser jordbær. I don't know if I'm gonna see you again. Vi skal lukke op mit køkken 2 sekunder. Mit hjem er lige så klam, som det plejer. Jeg har været ude snart i en måned. Nå, nu cykler jeg hen til noget kaffe på Vesterbro, og så mødes jeg med de andre. Hold da op. Og så har jeg mødt... Det er første gang, vi møder hinanden. Hvad skal I have? Skal I også have mad? Nej. Vi skal have limonade med mynt. Hvis jeg bliver sulten senere, så skal jeg have en fiskefilet. Fiskefilet? Det sagde jeg, da jeg var lille, fordi jeg ikke kunne sige gå. Skal jeg have det fiskefilet og fiskefrikadeller? Så har vi fået lidt mad. Vil du smage? Og så en Cæsar. Fuck, den ser god ud. Lige det der. Jeg dypper hernede. Kan du den bare? Nej, nej. Mig og Fanny spiller på girls. Jeg fik en liter træer, og så gør jeg... Du er altså lidt langt nu, Fanny. Hvad er det, jeg hedder? Fanny. Altså, jeg kan ikke mit... Fuck, det kan jeg ikke engang. Jeg fik 2 sekser. Go! Det var da en stemme. Nej, nej. Jo. Jo. Ej, nej, nej. Jeg tror faktisk, du var en med Anne Martin, der står altså en del bedre. Ej, men var det egentlig sådan et lidt kedeligt spil? Nå. Der var ikke så meget drama. Nej, hun vandt sgu. Tillykke, Emilie. Du har vundet årets spurt. Jeg vil ikke have min telefon med her. Vi har lige spillet en tredje runde, og kan I alle sammen fortælle, hvem der vandt? Kun fordi du så dobbelt 6. Det var Fanny. Nej, du nej. Kun fordi du så dobbelt 6. Nå, men jeg vandt jo stadigvæk. Tak. Jeg er klemme i dag. Så har vi sgu sat os på Litams plads og får et lille glas vin. Skal vi smage på den, Fanny? Ja, vi skal. Skål! Cheers! Og det er rød, men det er også hvid på samme tid. Bare så I ikke tror, jeg drikker rødvin klokken 12 om formiddagen. Ui, der er nye. Nu er jeg kommet hjem, og jeg laver en æggesalat mad, fordi det er min fucking livret, jeg mener det. Hvor kæft, jeg spiser meget æggesalat for tiden. For jeg spiser det hver dag nu, og så om et par uger kan jeg slet ikke klare æggesalat. Jeg ved, det bliver sådan noget. Jeg vil huske tilbage på sommeren i 2021, som en sommer, hvor jeg spiste meget æggesalat. Så har jeg skåret noget vandmelon, og nu skal jeg se lidt Paradise, og så skal jeg lige have en kop kaffe. Den er helt varm. Jeg har hoppet i din outfit, som egentlig bare er de her grønne bukser i på Air Force, og så ved jeg ikke, den her fucking awesome t-shirt, jeg overvejede lidt. Og så sådan her beige hørskjorte på, men jeg tror, jeg hopper i den her t-shirt, jeg ved det ikke helt nu. Jeg skal gå om kvarteragtigt, så jeg har faktisk ikke særlig travlt. Ja, det tager 10 minutter at cykle hen, så jeg skal bare køre om 20. Jeg ser lige, hvordan det er simpelthen gjort. Jeg ønsker mig at tage det her på, fordi at, det føler lidt chilleren. Og så er jeg en grå sweatshirt med, fordi det kan godt blive en lille smule koldt, sådan her. Hej. Hej. Så er vi kommet til Babylon. Hvad snakker du? Babylon. Måske, at vi får lidt vin. Du drikker ikke vin. Nej, nu er det der. Det kan du slet ikke. Det er så pudsigt det her. Ja, er den god? Ja, du spiser 3 af dem her. Men det kan godt være, at jeg skal have en pære, jo. Men dem her vil du ikke have? Nej, jeg er ikke spildt med at spare. Nej, nå. Nej, det kan vi lige. Emma og jeg har formået at drikke stiv på en time, hvad jeg kunne sige, vi har drukket. Og vi er pissestiv. Nu skal vi vente til Imperial og se centervagten. Hej Emma. Hun fortsætter. Du kommer til at sejle i biografen. Hvis er det? Er det dit? Nej, Emilies blog. Emilie, hun blogger sgu i dag. Ej, hvor er det luksus her, Melissa. Hun hygger også med det. Ej, skål. Må man tage det her af? Det er ikke rigtigt, at jeg har gået rundt med det. Nu er vi til gala premiere. Du er stil. Og vi har gode sidemakker. Jeg har spildt min øl. Har du spildt? Ej. Det er din, der har pisset i min pants. Emma, har du spildt din øl? Nej, det skal ikke sige så højt. Det er stiv, men det er ikke noget nyt, I har set hende på bloggen før. Håber, jeg passer på hende. Men hvis der kommer nogle nye, så siger jeg bare, at det er den bag, der er spildt. Så sidder jeg ikke med bag. Sig det. Vil du ikke sige det? Fuck, hvad citronen er suget på, jeg ved ikke.
Hvorfor? Hvis du brækker dig, så er det den vej. Jeg fortryder sygt meget, at jeg købte min popcorn. Nej, jeg spurgte dig, så vi skulle dele. Men så spiser jeg bare M&M's. Gør det. Sponsoreret af M&M's. Det må det jo være. 165 gram. Jeg har jo 600 kroner. Og I skal passe på øl. Nu er jeg ikke med alle. Jeg kan det meget godt, Emma. Nej, hvad? Hvad var sidste ikke? Ikke bedre. Der var nok dårlig lys herinde. Ja, det er der. Er det fuld? Hvor er det godt? Jeg har drømme. Jeg vil kigge nu. Carmo, Nicolaj Monberg, Sebastian Sandnes, Josefine Brodersen, Frederik Nemo, Snore Krog, Maria Louise Madsen, Mette Høst, som simpelthen lånte os hele Rødovre Centrum, så vi kunne få lov til at filme derude. I har nogle fantastiske kollegaer derude. Så er vi færdige. Og prøv at lige have set en bedre film. Prøv at lige, det var ikke lige min kopi. Men det var fandme, det har været en hyggelig aften. Ja, det var en hyggelig aften. Vi ses fra... Hvor siger du farvel egentlig? Til jer. Hej Vino. Hvorfor er det bare mine ben? Nå, men nu er jeg kommet hjem til Bara og Fanny her også. Ej, hvorfor er det snakket som om du er ked af det? Ej, du er så ked af det over at være her. Jeg skal bare klippe sig ud. Kan du ryge væk? Det er mit hjem, jeg må gøre det. Og Emilie har nogle grønne tandede bukser på, og hun ser godt ud. Tak. Nå venner, jeg vil bare sige godnat. Jeg er kommet hjem hos min kæreste. Så jeg vil bare hoppe i seng og sove. Og så håber jeg, at jeg nytter til middag og vlog. Kys, elsker jer. Hej.